Hvad så alle sammen? Vi skal smage guacamole chips i dag, fordi at for endnu en reference for mig og Calvins meetup video, har vi tænkt os at gøre det samme på grund af content. Hvad skal vi? Hvad? Altså jeg har jo smagt guacamole chips men før, det har Marvin også. Hvor lang tid siden var det du smagte dem? Sådan 2 uger siden. Så kan du næsten ikke huske, hvordan de smager. Nej, men han kan ikke huske det. Det kan har aldrig smagt. Kasper har ikke smagt dem Jeg har før. ikke smagt. Så jeg tænker, at du skal starte. Jeg smager dem før. Så først skal vi have en honest opinion af, hvad du synes om dem, hvor godt de smager. Smager i hvert fald ikke guacamole. Jeg synes mere, det smager af sådan Avocados from Mexico. Jeg synes mere, det smager sådan Tex-Mex-agtigt. Sådan dip for dem. Men der er meget godt i dem. Ja. Nu er det så kommet til min tur. ASMR. Let's go. ASMR sounds. Men kan du ikke give mig ret i, at de smager lidt af det der Tex-Mex? Jeg har ikke smagt Tex-Mex. Har du smagt Tex-Mex? Er du klar? Men den Tex-Mex Og dufter dem først. De dufter af sådan rigtig god, sådan god mexicansk, italiensk, jeg ved ikke hvor guacamole er fra. Guacamole, ja. Smag. Slå dig løs. Men kan du give mig ret i, at det smager lidt af det der chili sauce noget? Jo, det smager sådan af chili. Synes man smager chili nu? Dem kan jeg godt Det lide. er gode, ikke? For resten af videoen, det kommer til at være os, der spiser dem her. Ja. Værsgo. Ja, som om vi laver abuse på mikrofonen. Spiser du mig? Spis i mikrofonen. Okay. Men. Du skal ikke... Okay, det var så guacamole chips. Stop dig selv. Det var så guacamole chips. Det er godt. Tak fordi... Okay, vi kommer nok til at filme mere, så stay tuned.